Jeg er kongen af bæver. Dagsvær. Og sådan er det. Jeg er vicerektor på BK, og jeg styrer skolen med håb om, at I ser kendte lærer. Hey, taber! Væk fra det der fodbold. Det forstyrrer simpelthen for meget. Ind i klassen. Hey! Det der fod med. Sker der her? Sker der for jer? Som konge er nødt til at holde regler. Sørge for lov over. Ellers går det jo ikke. Sådan er det. Ja, vi skal snakke om novellen af Pontoppidan, som jeg har læst til i dag. Og jeg tænkte, at vi ville starte med noget personkarakteristik af Anna. Hvad fanden er det for en larm? Leif, det er utroligt med dig. Det var eneste time. Så står du herude og larmer. Vi kan ikke høre, hvad vi selv tænker ind i 9. V. Den gode arbejdsomme klasse bliver forstyrret af dig hele tiden. Skulle du ikke tage og smutte ind på dit kontor og bestille noget? Jeg ved godt, det er et fremmedord for dig, men prøv alligevel. Ja, bæver forever. You never walk alone. We love you, Bagsvær. We love you, Bagsvær. Never forever. You never walk alone. We love you, Bagsvær. We love you, Bagsvær. Ah, jeg gider altså heller ikke spille det der borgfodbold længere. Jeg vil egentlig meget hellere score den der tilf. Teacher, I like to fuck. De nominerede til årets tilf er... De nominerede til årets tilf. Lone Henriksen. Christian Hørløk. Connie Heiner. Man kan vel ikke gøre for, at man har charme og rent magnetisk drager frøkner og så fru, der bliver for min skyld udstødt suk. Mens Leif er ude på sit daglige rutinetjek, får han sig en ubehagelig overraskelse. Åh, for helvede! Det viser sig, at der endnu en gang har været elever ude og lege brandmand på toilettet. Du synes, jeg har sagt det et par gange. I skal se at få styr på den der bandit der. Ellers så, når jeg finder ud af, hvem det er, så er man bortvist. Life's a bitch, and then you die. Jeg siger ikke, at I kommer til at tage på en spot. Jeg kommer til at tage på en spot. Og det er nok hendes. Den råd om! Årets nominerer til årets røv er... Nomineret til årets røv. Ida Meinertz. Silke Seeland. Hassan Butt. Husk alder i aften. Ingen alkohol. Hvad sker der?
Årets nomineret for, at du tror, du er sej, fordi du har en 9. klasses ven, er... Nær til, du tror, du er sej, fordi du har en 9. klasses ven. Louisa Seifel. Victor Brink. Lille Frifeld. For kæftigt, det her sted. Jeg vil andre kendte med. Så tag mig dog væk fra det her sted. Okay, så I skal bare fortælle lidt om, hvad I synes om Leif, og hvad I godt kan lide ved ham, og hvad der gør ham til en god kollega og sådan noget. Jo, undskyld. Det kan vi fandme ikke. Jeg ved da ikke, altså, hvad kan jeg lide ved Leif? Skal vi sidde og lyve, eller hvad? Ja, vi kører action. Ja, altså, vi elsker Leif. Han er fantastisk i sit arbejde. Altså, jeg har altid godt kunne lide ham. Jeg synes, han er simpelthen så god til at lave sit arbejde, og han overholder regler sådan. Og så laver han alt det, jeg ikke gider at lave. Ej, det måske. Pia, det må svært. Altså. Han er virkelig irriterende. Ham kommer vi godt nok ikke til at savne hen over sommerferien. Vi filmer altså stadigvæk. Det var ikke. Ej, så må I lige, altså, I må lige slæbe det, kan I ikke det? De nominerer til Årets, vi kommer ikke til at savne, der er. De nominerer til Årets, vi kommer ikke til at savne, der. Jøkul Dardi for Satan. Nana Jensen. Laura Jærgaard. Baby, bye bye.